Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Far Cry New Dawn, hvor vi i sidste episode kæmpede mod de to tvillinger. Og nu skal vi simpelthen op til Ethan og Joseph. Hvem snakker til os? Carmina, er du her? Jeg troede faktisk, jeg var her lidt alene. Det er jeg ikke. Jeg har gjort sådan, inden jeg overhovedet begyndte at spille det her spil på kanalen, så har jeg gjort sådan lidt research. Altså, jeg har undersøgt det lidt. Og de siger, at der er to bossfights, og jeg troede egentlig, det var ment som om, at hver tvilling havde hver sin kamp, men de var jo sammen. Så nu tænker jeg lidt, at heroppe gemmer der nok endnu en bossfight, og nummer to bossfight skal altid være sværere end den første. Og vi har ikke elitevåben endnu. Jeg kan lige prøve at vise jer herinde. Jeg tror faktisk ikke, jo det er nok herinde, jeg skal finde det. Inventory. Nej, character, her må det være. Lige om et øjeblik, Sander. Sådan der. Vi har åbenbart stadig den her dragt på. Hvorfor? Ved jeg ikke. Den skal vi selvfølgelig skifte. Men hvis vi kigger hen på våbne, så er det ikke elitevåben. Og derfor tog det mig også sådan cirka halvanden time at slå begge tvillinger ihjel. Så jeg tænker, vi skal ind og have opgraderet vores våben. For at kunne opgradere vores våben. Det her er for det meste noget, jeg gør. Egentlig off-cam, men for at kunne opgradere vores våben, vi har opgraderet dem. Vent, har jeg opgraderet dem? Det har jeg gjort åbenbart. Jeg har opgraderet dem til, at vi kan lave elitevåben. Jamen, hvorfor har jeg så ikke lavet elitevåben? Vi skal faktisk herind igen. Vi skal lige hen og kigge på kortet her. Vi er heroppe, og vi burde også være heroppe omkring. Men vi bliver faktisk nødt til lige at komme herned, og så tage hen til det her weapon workbench. Og så kan vi tage dig op igen, fordi så skal jeg lige se, om jeg faktisk kan lave de her elitevåben endnu. Okay, så lad os se. Vi hopper lige ned her, og så er den lige herovre. Lad os prøve at se. Lad os åbne den op, og weapons. Og så går vi hen på elite. Dem har vi åbenbart låst op for. Det havde jeg altså ikke troet, vi havde, for at være helt ærlig. Men vi skal selvfølgelig have noget af det bedste, så lad os lige gå ned og se, hvad der er hernede i bunden. Fordi der er her nogle bue og pile, eller det vil sige, der er buer. Så lad os prøve at se. De her, de er lige gode. Den her er faktisk accuracy bedre, eller dens, hvad kan man sige, den sigtekorn er bedre. Så jeg tror faktisk, at den her vil vi gerne lave. Og vi tager den selvfølgelig i stedet for den anden bue. Og hvad har vi her? Det er en flamethrower. Den kunne måske også være okay god. Hvad har vi her? Det er en anden flamethrower. Og her der har vi så den her saw launcher, som vi også har haft før. Den her, den er bare bedre. Og lad os prøve at se. Der skal jeg have noget fra en bjørn. Så vi skal ud og slå en bjørn ihjel. Jamen, det må vi jo så gøre. For de er lige gode, men ammo er anderledes. Jeg ved ikke rigtig, hvad den her bruger af ammo. Men den kan ikke have lige så meget i, fordi det ligner det noget lidt andet, end det der er herovre. Hvor det her, det ligner det, vi sådan er vant til. Så lad os lige prøve at se. Hvis vi prøver at se craft. Bear with me, saw launcher. Det kan vi ikke. Den siger ikke, hvad vi mangler. Jeg kan ikke engang gå hen og kigge, hvad det er. Jeg tror simpelthen bare, at det er bjørneskin. Så vi må ud og finde nogle bjørneskin. Hvordan ser den her ud? Den er nice. Okay, vi skal ud og slå en bjørn ihjel. Okay, nu er vi her, hvor der burde være en bjørn. Og ja, jeg lagde godt mærke til, at de her de var simpelthen ved at slås mod den. Så jeg tænker, lad os prøve en gang og se, hvor svær den her bjørn egentlig er at slå ihjel. Lad os prøve at se. Vi må jo ikke ødelægge selve dens hud, eller hvad man siger. Se, nu bliver vi så pænt meget opad. Den vil hellere slås mod de andre. Sådan der. Okay, den vil gerne slås mod os. Den har allerede mistet ret meget. Lad os prøve at se. Nej, jeg har faktisk ikke det våben, jeg tænkte på, om jeg havde. Sådan. Okay. Det her, det er en meget speciel bjørn, som I kan se, så er det sådan en elite, og det er åbenbart dens hud, vi skal have. For ligesom at, okay. Og vores ven her har brug for hjælp. Så jeg tror lige, vi hjælper lige dig, imens bjørnen forhåbentlig er ved at slås mod de andre. Okay, lad os prøve at se. Ja, den er oppe at slås mod de andre. Det er helt fint. Kan vi ramme den på maven eller et eller andet? Okay, så missede jeg totalt. Men jeg tror måske, man får mere ud af at ramme den på maven. Den er sådan helt rød på maven, kan I se det? Jeg tror måske, det hjælper lidt. Okay, kom her. Lige i hovedet. Okay, så blev vi lige ramt her. Ja. Tag den. Okay, stik lidt af. Og så tag den. Og så
Okay, den mangler ikke så meget liv nu. Den er ikke så svær, som jeg sådan lige gik og troede. Vi kan egentlig bare fyre af her. Tag den. Og så stikker vi lige lidt af. Au. Okay, nu mangler vi ret meget liv lige pludselig, så det kan godt være, at vi lige... Okay, de skyder også på os derovre. Kan de lige skyde på bjørnen i stedet? Det vil gøre mig lidt glad. Okay, kom her, bjørn. Kom her. Kom her, bjørn. Det skal nok gå. Jeg skal bare have din hud, ikke? Så jeg kan lave et våben. Det er åbenbart brug for din hud. Jeg stikker lige af. Okay. Jeg stikker lige af. Men det er fint. Kom her, bjørn. Sådan der. Og ja, ind på maven. Se! Jeg tænkte nok, at man bare skulle ramme den i maven. Og så var det så nemt. Okay, lad os lige loot den her. Så har vi simpelthen det. Er du ond? Du ser ret god ud, om ikke andet. Ham derovre ser til gengæld ond ud. Kan vi ramme ham? Åh, jeg vil lige være ramme ham der i hovedet. Det er så farligt at løbe ind foran en, der skyder med buerpil. Lad os prøve at se. Kan vi ramme ham her? Nej. Okay. Kan vi ramme den der bare for sjov? Nej. Okay. Jamen, vi har gjort det, vi kom her for at gøre. Så lad os lige tage tilbage og prøve at lave det våben der. Så er vi klar. Lad os prøve at se. Hvor blev den af? Den der. Yes. Oj, vi fik åbenbart to. Vi skulle kun bruge en. Ved I hvad? Den laver vi. Ja, tak. Og jeg tror egentlig godt, vi vil have sådan en. Så vi bytter den ud med den der i stedet. Yes. Så lad os se. Oj, vi vil ikke tilbage til de ikke-elite. Flamethrower. Jeg ved ikke, hvor gode de er. Damage. 250. Og hvad den her er? Se, det er 1200. Og hvad med den her? Det er også 1200. Så jeg tror faktisk ikke, flamethrower er så voldsomt godt igen. Og nu har vi heller ikke særlig mange af de der materialer, vi skal bruge. Dem, hvor man skal bruge 21 til den her. Der har vi kun 7. Så spørgsmålet er, om vi overhovedet kan lave flere. Fordi det virker som om, at man skal have ret mange. Jeg gad ellers godt kunne opgradere bare lidt mere. Men eftersom vi ikke har det, så synes jeg umiddelbart, at vi skal prøve at se, om vi kan klare det med de våben, som vi har nu. Dog er der lige nogle andre ting, jeg godt kunne tænke mig at se, om vi kunne opgradere. Så hvis vi lige går ind i homebase igen her, så kigger vi lige, om jeg har alt health. Det har jeg ikke. Den kunne jeg rigtig godt tænke mig. Og til det skal vi bruge noget ethanol. Og for at få ethanol, så skal vi simpelthen hen og gøre, ligesom jeg har gjort her, kan man sige. Her der har jeg været henne og scavenge, det vil sige, jeg har forladt den. Jeg har lavet de her bøller komme tilbage og overtage den, og så har jeg taget den igen. Og det har jeg gjort ved ret mange af dem, og jeg tror måske, vi kan eventuelt gøre det ved de her to. Der er den ikke så svær. Eller vi kan gøre det ved den her op, for den har jeg faktisk slet ikke taget. Så der får vi kun 100. Hvis vi gør det ved den her, så får vi 150, fordi vi får 100, og så får vi også de her yderligere 50. Så jeg tænker, lad os overtage den her, som jeg ikke har overtaget før. Og så må vi se, hvor mange andre vi skal overtage, før vi får nok ethanol til at kunne opgradere vores liv. Så er vi ved at være nogenlunde tæt på, hvor vi skal være. Og der er nogle bøller heroppe, som vi lige skal have gjort af med. Sådan der. Der er endda en elite. Det kan vi ikke lide. Okay, lad os prøve at se. 1200. Sådan der. Han var egentlig okay nem at slå ihjel, den her elite. Det plejer de ikke at være. Men vi har en ret god bue. Så det er vi ret glade for. Jeg kan høre en bjørn. Hej bjørn. Hvor er du henne? Jeg skal lige... Hvor blev han af? Der. Jeg skal lige loot ham her, inden jeg tager mig af bjørnen. Hvis jeg gider at tage mig af bjørnen. Nu må vi lige simpelthen stikke af. Jeg kunne i hvert fald bare høre den. Og så tager vi lige her. Og vi tager her. Og så skal vi simpelthen hernede. Det lyder som om, de allerede er oppe og slås. Det skal de jo ikke være. De skal jo slås med mig i princippet. Okay, lad os prøve at se. Det ligner kun, der er én alarm. Det er den, der er der. Så lad os se, hvor vi kan se nogen derind. Deroppe. Lad os prøve at se... Åh, der er egentlig der. Lad os lige tage dig ind, du kigger herhen. Sådan. Det var der ikke nogen, der så. Er der andre, der lige ved, lige her ved nu? Jeg ved ikke lige, hvorfor fik jeg 5 perk points? Jeg aner det ikke. Men det er da meget rart. Lad os prøve at se. Der er helt sikkert flere her. Der kan ikke kun være 3. Det vil simpelthen være for alt for nemt, siger jeg bare. Så nu går vi lige herhen og tager hende hers plads. Looter hende. Mange tak. Jeg kan høre nogen snakke herhen. Hallo? Hej, George. Du der. Det var nok ikke dig, der snakkede. Der er en lige her. Ham her. Men lad os prøve at se, om vi kan tage ham her, der er heroppe. Det kunne vi godt. Var nogen, der så det? Ingen så det. Der er også ham her. Han kunne egentlig godt have set det, hvis det var. Oj, der er også en herovre. Okay, vi prøver altid at gøre det, så folk ikke ser os, fordi så får vi faktisk mere ethanol. Så lad os prøve at se. Hvis nu vi tager ham her. Jeg tror... jeg kan høre nogen.
Jeg synes, jeg kunne høre nogen gå herop af, men det er ikke... Måske var det bare Judge. Men jeg tror lidt, hvis jeg skyder ham der, så ser jeg ham der det. Og hvis jeg skyder ham der, så ser jeg ham der det. Hvad hvis jeg skyder ham der derovre? Det er lidt langt. Skal vi prøve? Vi prøver. Jeg fik ham. Okay. Der var ikke nogen, der så det. Der var ingen, der så det. Det er fordi, der skete ikke noget. Men de her to, de står simpelthen og glor på hinanden. Gør de ikke? Står han ikke glor herover? Jo, det gør han. De står og snakker sammen. Idioter. Okay. Jamen så lad os... det gjorde bare et ondt at falde ned der. Er der nogen herinde, vi lige skal være opmærksom på? Hallo? Er her nogen? Virker ikke sådan. Okay. Loot den der. Og så kan vi lige tage det, der ligger her. Nej, det er jo handgun ammo, det har vi. Vi kan loot den her. Sådan der. Vi kan lige så godt tage alt det, vi gerne vil have. Så kan vi lige gå ud her. Hallo, Titterbø? Er her nogen? Nix. Okay, det irriterer mig, at de der står og glor på hinanden. Kan de lige lade være med det? Jeg ved heller ikke, om der er flere end de tre. Jeg har bare ikke set flere nu. Du larmer lidt, når du løber sådan. Men det kan de åbenbart ikke høre. Okay. Så ham der, han kigger stadig herhen. Gør han ikke? Jo, han gør. Han kommer til at kunne se mig. Hvad nu hvis... Hvis jeg gør sådan her, ser han mig så? Ja, gør han. Okay. Okay, lad os bare gøre sådan her. Halløj! Lad være med at se mig, lad være med at se mig. Han så ikke noget. Han så ikke noget. Fantastisk. Okay, så mangler vi umiddelbart kun ham her. Det er ikke sikkert, at det kun er ham her. Men det virker som om, at det kun er ham her. Lad os prøve at se. Hej med dig. Sådan der. Det var ikke kun dig. Der er en til lige her. Det var heller ikke den sidste. Der er flere. For ellers så havde vi liberated nu. Og det er ikke sket. Så de gemmer sig. Der er en herovre. Der er en herovre. Lad os prøve at se. Hvor er du henne? Er du den sidste? Så nu tør vi godt løbe sådan. Okay, for en sikkerheds skyld. Så fjerner vi lige alarmen her. Skal vi ikke gøre det? Så er der ikke nogen, der kan gøre noget ved alarmen. Sådan der. All alarms disabled. Så kan de i hvert fald ikke kalde backup. Okay, så lad os se her. Hej med dig. Var det alt sammen? Det var alt sammen. Så har vi liberated et outpost. Og så får vi noget ethanol, fordi vi har liberated det, fordi vi gjorde det uden alarmer, og fordi vi gjorde det uden de opdagede os. Så her står vi og ser mega smart ud. Jeg har skiftet tøjet fra den der mærkelige. Men vi blev undetected. Sådan der. Det kan vi godt lide. Jeg elsker at være undetected. Jeg ved ikke. Jeg føler mig bare lidt sejere, når jeg ligesom kan det på en måde. Okay, så vi har fået 100, og så er 50 i undetected. Og der tror jeg måske kun, man får 25, hvis man er... Hvad kan man sige? Hvis man er blevet opdaget, men der ikke er slået nogen alarm til. Så nu fik vi 150. Og jeg får lige liberated nogle flere outposts. Og så ses vi derefter. Okay venner, nu har jeg liberated endnu et outpost. Så lad os prøve at se. Jeg tror umiddelbart, vi har nok nu. Lad os prøve at se. Ja, vi har. Lad os opgradere den her. Fantastisk. Nu har vi mere liv, end vi havde før. Og vi skal også lige have en perk her, som hedder, at vi gerne vil have flere medkits på os. Og lad os prøve at se. Man kan simpelthen opgradere den. Og lad os bare opgradere den så mange gange vi kan. Fordi at jo flere medkits, jo bedre. Og jeg tror egentlig, at vi er klar til at prøve at give det et forsøg. Hvad siger I? Skal vi op til Ethan og Joseph og se, hvad de har at byde på? Det bliver virkelig akavet, hvis der ikke er en bossfight til. Men det var det, jeg læste, at der skulle være to, og jeg troede som sagt, det var en for hver tvilling. Men nej. Det var jo en bossfight, regner jeg med. Jeg regner med, at det fungerede som en. Så nu tager vi simpelthen op. Lad os prøve at se her map. Så skal vi simpelthen hele vejen herop. Op og have denne her. Og vi kan simpelthen fast travel hertil, ligesom vi gjorde sidst. Okay, så er vi her. Og det virker som om, de er oppe ved træet deroppe. Det kan jeg ikke huske, om jeg sagde sidst, men jeg tænkte lige, da vi havnede her sidst i hvert fald, at de nok er oppe ved det der træ der. Så der mener jeg, at vi skal hele denne her vej rundt om. Jeg håber virkelig, at min våben er gode nok, fordi... den her er selvfølgelig ikke særlig god. Sådan der. Fordi det med søstrene, det var virkelig, virkelig svært. Så nummer to bossfight plejer som regel at være svære. Lad os se, hvad der sker.
Ethan, what have you done? I did what I had to do. I freed myself. I freed us all from you, from your rules. Ethan, don't. I will have what you denied me. You gave it to an outsider, but you wouldn't give it to me! I am your flesh and blood. That was God's will. You don't know God's will! I was trying to protect you, son! The taste is sweet. Soul is not clean. Stop him, please. Oh my god, hvad sker der nu? Det her, det virker virkelig ikke særlig godt. Og det virker som om, at der kommer en boss fight til, hvis jeg selv skal sige det. Okay, defeat Ethan. Hallo? Oh my god. Lad os prøve at se. Og han har sådan nogle orange spots. Må det er sådan nogle steder, der er gode at ramme? Det tror jeg næsten. Han må ikke se, altså jeg vil rigtig gerne ramme ryggen. Det ligner et godt sted. Okay, er vi klar? Ej, nej, du skal ikke kigge herhen. Du skal ikke kigge herhen. Sådan. Ja, men ryggen til. Det gav godt. Nej, nu kommer han. Okay. Han kaster med noget, ligner det. Eller, ja, han kaster med noget. Kom her. Han skal ikke komme. Jeg kan ikke komme forbi her. Det er ikke så godt. Okay. Vi har faktisk næsten ikke nogen medkits. Der er noget heroppe. Okay, der er en medkit. Lad os tage den. Lad os refill. Okay, lad os lige stikke af. Vi har 4 medkits lige nu. Det må egentlig være nogenlunde okay. Lad os prøve den her sore ting. Du er lige der. Stik af. Hvad sker der? Tag den igen. Oh my god. Ethan? Hvad skete der? Lad os tage den der. Okay, au. Han ramte mig med den der sten. Det var ikke så godt. Det var ikke lige så godt. Kan vi gå herop? Jeg vil gerne herop. Jeg vil rigtig gerne herop. Medkits! Sådan der. Okay, lad os se her. Kan vi ramme igen? Sådan. Så længe vi rammer en i det der orange område, så virker det som om, at det er ret godt. Okay, lad os prøve at se her. Okay, den ramte sig virkelig, virkelig dårligt. Jeg så slet ikke. Jeg synes, det lignede, han kastede den anden vej. Okay, lad os se her. Sådan, jeg ramte lidt igen. Han stikker af. Okay, her. Nej. Vil vi lave dig? Medkit. Okay. Sådan. Hvor er du? Du er lige der! Okay, det ramte ikke så godt. Stik af. Løb. Jeg synes, vi løber meget langsomt. Er det bare mig? Hvor er du? Du er lige der. Ej, den ramte virkelig dårligt. Nu har vi ikke flere på den. Nej, det gik ellers så godt. Okay, hvor er du? Der er du. Du er lige her. Aha. Okay, op og have ammo. Fordi vi vil rigtig gerne have ammo til den her. Kan vi få det? Kan vi please få det? Okay, stik af. Okay. Vi fik lidt til den. Lad os se, hvor blev du af? Når du er derovre. Hey. Ej, den rammer ikke. Den rammer ikke om bagved. Vi skal sørge for, at den rammer om bagved. Vi kan ikke komme op her. Sådan. Op med os. Hen og refill. Refill. Kan vi refill igen? Tak. Vi giver os rigtig mange af dem her. Okay. Reload. Okay, måske behøver vi ikke reload. Vi mister rigtig meget liv. Du er lige her. Vi løber den anden vej. Nej. Okay. Vi løber lige herover. Og så er det lige der. Okay. Den rammer virkelig dårligt lige nu. Sådan, lige om i ryggen. Stik af for den der. Okay. Af en eller anden årsag, så rammer vi rigtig dårligt lige nu. Du er lige der. Løb, hop, gør et eller andet. Jeg kan ikke lide dig ild her. Væk med det. Okay. Hvorfor er du lige bag mig? Løber vi langsomt med den her, eller hvad? Jeg synes virkelig, det går langsomt. Okay, hvor er du? Jeg kan kaste noget på mig. Okay. Her. Tag den. Nej, hvor den rammer skidt. Det var da helt vildt. Hvad sker der nu? Okay, se. Den ramte en. Hvad laver han? Nu har vi ikke mere. Den ramte godt.
Det var en god pil, den der. Det var en rigtig god pil. Løb, løb, løb. Hør op, op og have ammo. Vi vil gerne have noget ammo. Tak, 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 tak. Okay. Okay, det kunne vi næsten have sagt os selv. Wait, du er lige der. Ej, den ramte næsten det orange. Fik vi det her? Ja, det gjorde vi. Den er så god, den her. Den er jeg glad for, at vi slog en bjørn ihjel for. Okay, kom her. Kom her. Ej, den ramte ikke. Den ramte ikke så godt lige der. Au! Okay, medkit. Kan vi lige få lidt liv her? Tak. Tak. Kan vi please ramme noget godt? Okay, du kaster noget, så vi løber herover. Det er fint. Og så siger vi, tag den. Den ramte stadig ikke godt. Den ramte ikke særlig godt. Okay, hvor er du? Du ligger der. Ej, jeg troede faktisk lige, vi kunne ramme rigtig godt der. Okay, og så nu! Way! Okay, au, vi blev lige ramt. Okay. Jeg føler, det er godt. Se, vi har også den her. Den er måske ikke lige så god. Lad os lige prøve. Hov. Okay. Den ramte ham der i ryggen, gjorde den, ikke? Okay, lad os prøve igen. Lad os prøve igen. Den sigter sindssygt dårligt. Okay, prøv igen. Vi skal lige lidt væk fra ham. Her, kom her. Sigter dårligt og rammer skidt. Det gør Emmy åbenbart rigtig tit med den her. Okay, her, kom her. Jamen altså, det er jo helt vildt så dårligt, den rammer. Måske det er også mig, der ikke sigter så godt, men altså. Hvor er du? Der er du. Sådan. Så fik vi lidt dø på. Og tag den. Sådan. Ui, herover. Så bliver vi simpelthen nødt til at ramme med burpil nu, tror jeg. Vi skal herover. Men vi har ham næsten. Det går meget hurtigere det her, end det gjorde med tvillingerne. Jeg siger det bare, vi vil gerne have den her igen. Kan vi refill, inden han når her? Au. Løb. Okay, medkit. Vi var lige ved at miste alt liv lige der. Jeg tror, det var meget heldigt, at vi lige nåede at få en medkit. Hey du. Hej, er vi venner? Ej, den er misset. Og vi kan ikke reload, for vi fik ikke nok. Men til gengæld fik vi sådan en her. Så hvis vi lige kan reload den. Ja, du kommer efter mig. Ja, jeg ved det godt. Du er lige der. Okay, reload. Og så siger vi. Okay, kan vi reload lidt hurtigere? Så siger vi lige. Kapow. Sådan. Ej, au. Okay, medkit igen. Vi kan ikke få for meget medkit herinde. Det er helt fint. Det kan vi godt lide. Hvor er han? Han er derovre. Okay, kan du stå stille? Har du ikke lyst til at kaste noget på mig? Jo. Sådan. Og så har vi en. Tag den. Jeg tror, vi missede. Jeg tror ikke, vi ramte ham. Okay, hop herover. Au. Det er som om, uanset hvor han hopper ned, når han ligesom hopper og lander på jorden, så mister vi ret meget liv. Kan vi komme herop og lige få noget her? Mange tak. Og så vil vi gerne lige have en medkit. Okay, det måtte vi ikke. Gå lige væk. Medkit, tak. Ja, tak. Thank you. Og så tager vi lige denne her. Den skal lige reloades. Så hvis du har lyst til at kaste noget efter mig imens, så vil det være dejligt. Tak skal du have. Den ramte ikke så godt. Igen. Ups. Og igen. Ej, den skal reload. Kom her. Så den ramte lidt. Den ramte ikke noget. Den ramte ikke noget godt sted, men der var endda flere, der ramte. Så det er okay. Så går vi herhen. Hvor er du? Du er deroppe. Okay. Og tag det. Den rammer bare ikke særlig godt lige nu. Det er nok mig, der ikke rammer særlig godt. Det er nok ikke så meget med den at gøre. Okay. Sådan. Tag den. Jeg prøver at ramme det orange. Jeg prøver virkelig. Men det er som om, den ikke rigtig vil. Så vi... Upsie. Okay. Nogle gange så tror jeg, at jeg har bedre tid, end jeg egentlig har. Så lad os lige gå op og reload her igen. Eller ikke reload, men refill. Sådan. Masser af dem her. For den kan vi godt lide. Ui, gå din vej. Hvor er du? Du er lige der. Gå væk. Gå din vej. Au. Okay, væk med os. Kom her. Hvorfor rammer jeg virkelig dårligt? Sådan. Den ramte noget godt. Ethan's soul completed. Ethan? No. Father.
Father. I'm sorry. I know. I'm so scared. I know, son. Can you forgive me? Father. His only fault was that he was mine. Why can't I have one? You know the answer. But I want to be strong, like you, Father. This gift can be dangerous. And I don't want you getting hurt, Ethan. Well, what about when I grow up? Not even then. But why? I want one. Because it's not God's plan. Understand me, son. You're an old man. And when you die, I will take one. I thought I understood God's plan. I thought he wanted me to build a new Eden. But I am not his shepherd. You are. My soul has become a cancer. I am a monster. And I have only spread suffering and death in the name of God. My family is all ash. And Eden is dust. And there is no redemption for this. No atonement. Is only the justice of God's hand. End this vicious cycle. Give me God's justice. Release me. Okay, så det her, det er et svært valg, fordi jeg synes, at han fortjener at dø. For alt det, han har gjort i Far Cry 5, han fortjener det. Men han har lige mistet sin eneste familie. Og jeg synes måske lidt, han fortjener at leve og være alene, hvis I kan følge mig. Sådan, at slå mig ihjel er fornemt. Release me!
Kan I fornemme det? Han har rigtig svært ved at være i live. Oh, hi George. Han har rigtig svært ved, Ethan er død, så nu skal han være helt alene. Og jeg synes faktisk, det er et svært valg. Åh, ti stille, Joseph. Han fortjener så meget at dø. Jeg ved bare ikke, om det er en fornem... Det er en fornem måde at slippe på. Ja. Det er simpelthen... Det er fornemt. Han kan leve herop alene og vide, at han har slået sin søn ihjel. Er det ikke det, vi gør? Ej, ved I hvad? Ved I hvad? Han har faktisk hjulpet os med tvillingerne, så jeg synes, han fortjener. Godnat, Joseph. Jeg vil have min pil tilbage. Den er vigtig. Hvad har du på dig? Tak. Den er jeg glad for. Jamen, okay. Det var måske, ja, en nem udvej for ham bare at dø, men han har været så ond, og derfor synes jeg, at han skulle have lov at leve og ligesom bare være i smerte resten af sit liv, fordi at hans søn er død. Men han har hjulpet os meget her med de her tvillinger, så jeg synes faktisk, at han fortjente, at vi gjorde det mod ham. Også fordi han fortjente jo ligesom også, at det skulle ske. Ej, se, bjerggeder. Hyggeligt. Nå, vi skal ret langt, og nu har vi taget et valg, og det var det, der skete. Så lad os ses, når vi er ved at være derhenne af. Okay, nu er vi ret tæt på at være her. Vi skal simpelthen hen til Rushes gravsted, som er lige her. He'd be proud of us. Look at what we've built together. How far we've come. There's always going to be trouble out there, but we'll manage, right? There were so many times that I thought we were going to fail. That all of this would be for nothing. But we just didn't give up. Because we had hope. Here's to hope. Okay, så det var simpelthen Far Cry New Dawn. Jeg har virkelig, virkelig nyt at spille det her spil. Jeg synes, historien har været fantastisk. Jeg synes, grafikken har været mega god. Jeg synes, skuespillerne, der har lagt stemme til karaktererne, har fungeret rigtig godt. Den eneste ting, der faktisk har irriteret mig hele vejen igennem, det var, at underteksterne drillede rigtig tit. De blev vist lidt forkert, nogle gange lidt for hurtigt, nogle gange lidt for langsomt, og det har irriteret mig sindssygt meget, men hvis man ser bort fra det, så synes jeg faktisk, det har været et mega fedt spil. Det har måske været lidt kort, at Far Cry spiller være. Jeg synes umiddelbart, at min serie med Far Cry plejer at være længere, men det kan også være, at jeg tager fejl, og jeg bare synes, det er gået lynhurtigt, fordi jeg har synes, det har været så sjovt at spille. Men jeg håber virkelig, at I har nydt den her serie. Jeg ved, der er ikke voldsomt mange af jer, der følger med i min Far Cry-serie, men hvis I har set med indtil nu, så vil jeg bare sige tusind mange gange tak. Det er jeg virkelig glad for. Der er nemlig ikke særlig mange på min kanal, der er voldsomt glade for historiedrevet spil. De vil hellere have sådan noget som Sims og Star Stable og Minecraft, men noget, jeg absolut elsker at spille, det er historiedrevet spil. Og der er intet i verden, der vil stoppe mig for at spille det og lægge det op på min kanal, så længe der bare er nogen af jer, der har lyst til at se med. Og så hvis du ser det her, så tusind mange gange tak. I må gerne skrive en kommentar om, at I har set så langt her, fordi at så ved jeg, hvem du er og hvem jeg skal være taknemmelig for at følge med på min kanal. Jeg er selvfølgelig taknemmelig for alle, der ser med, men lige sådan angående den her serie, så hvem jeg skal være ekstra taknemmelig for. Men hvis du kunne lide, hvad du så, så husk at smide videoen et like. Som sagt, må du gerne smide en kommentar. Hvis du ikke allerede har gjort det, må du også meget gerne abonnere på min kanal, så du kan se mine fremtidige videoer. Nu bliver det ikke lige Far Cry New Dawn, men forhåbentlig i fremtiden kommer der noget andet Far Cry.
Og jeg skal faktisk i gang med et andet historiedrevet spil her om ikke så forfærdeligt længe, som jeg glæder mig rigtig meget til at se. Men det var det for dagens episode, og det for hele Far Cry New Dawn. Som sagt, så håber jeg, at I kunne lide, hvad I så. Hvis kun, så smager gerne at smide videoen et like, som jeg lige sagde. Og så håber jeg virkelig, at vi ses i næste episode, som ikke er Far Cry New Dawn selvfølgelig, men en anden episode af hvad end det nu skulle være. Ha' det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej hej.